Hej, det er Jon fra Party Factory her. Vi er lige kommet fra Bornholm, hvor vi har været over at spille underhold i sommerlandet derovre. Det skal vi selvfølgelig også gøre her på hjemmebanen, nemlig Marielyst, og det er her Blå Stue, det foregår. Der er plads til masser af mennesker, så hvilket sted kunne være bedre? Det er fredag den 29. juli fra kl. 21 og frem, vi underholder. Vi vil blandt andet kunne høre den her. Eller måske den her. Så kommer fest med os. Masser af kolde øl, drinks. Alt hvad hjertet kan begære af drikkevarer, og ikke mindst masser af glade og festende mennesker. Vi glæder os til at se jer. Hej hej.